har vi 250 gram flydende margarine, og jeg skal tilføje 600 gram sukker og natron og kanel. Hvor meget var den over? 4 teskefulde natron og 5 teskefulde kanel skal jeg tilføje den her. Skal jeg tilføje smør også. Så tager jeg min elpisker og mixer det rundt. Og nu hvor det ligner det, man kommer i kanelsnegle, det gør det, så skal vi langsomt putte noget mel i, og bagefter mixe sammen med kernemælk stille og roligt lidt ad gangen, indtil det hele er mixet sammen. Lidt mere, før jeg hælder noget kernemælk i. Tror jeg hellere, at jeg må komme noget kernemælk i. Men kun noget af det, ikke det hele af gangen. Jeg skal jo have noget, når jeg også skal mixe noget mere mel i. Jo. Så må jeg lade komme noget mere mel i. Og sådan her fortsætter man indtil man er færdig. Indtil der ikke er mere mel eller kernemælk. Og sådan her ser den færdige dej ud, efter man har lavet den selvfølgelig. Og her, siden man kan lave den både som kageform og som muffinsform. Jeg har bestemt mig for at lave den som muffins. Og sådan her øser man dem over. Sådan her laver man dem med den færdige dej. Øser vi dem over. Så har jeg fyldt alle 20 muffinsforme ud, og nu skal jeg sætte dem ind i ovnen, som jeg tændte på forhånd og satte på 200 grader. Og nu skal de have en halv time inde i ovnen, før de er klar. Og
sådan her ser det ud efter en halve time er gået. Bager er en håndværker, som fremstiller brød og kager i bageri med, bageri med butik eller en institutionsbageri. Læreruddannelsen har været lærlingeuddannelse indtil 1972. Fra 1972 til 1991 lavede man om på det. Man lavede det om til en EFG-uddannelse, der nu er EUC-uddannelse i stedet. Den endelige reform trådte i kraft i 1994, var bageruddannelsen delt op på mange områder, som bager, konditor, chokolade og konfektueringsassistent. Bageruddannelsen tager 3 år og 7 måneder. Den er på, for at kunne begynde på den, skal du have minimum 9 år i skole og have gennemført 9. klasse. Uddannelsen består af et grundforløb og et hovedforløb, hvor du skal starte med at komme ind på teknisk skole med indgang mad til mennesker. Og efter nogle uger der, skal du ud i praktik du skal selv finde en praktikplads forresten. Det meste af tiden er du ude i praktik i et bageri, og en gang man bliver høvet tilbage på skolebænken for genopfriske ting og lære lidt nyt. Uddannelsen tager 3 år og 7 måneder. Du skal have gennemført 9 års skolegang. Det vil sige, at du skal have gennemført 9. klasse, hvor du må prøve at gå på den. Den består af et hovedforløb og et grundforløb. Du skal starte med at gå ind på mad til mennesker indgangen på teknisk skole, og derefter vil du blive sendt ud til et bageri og hæve tilbage på skolebænken en gang imellem for at lære noget nyt og få genopfrisket, hvad du har lært der. Man skal selv søge en praktikplads, men skolen kan godt hjælpe med det, hvis man har problem, hvis man behøver hjælp til det. Og steder, hvor du kan tage uddannelsen, det er Food College Aalborg, Caltech College, Syddansk Erhvervsskole, Uddannelsescenter Holstebro, ZDC Ringsted Teknisk Skole. For 350 år siden var der ikke noget, der hed bager her i Danmark. Det var noget, som husmødre og kokkepiger blev sat til, fordi det var ikke noget arbejde, som man rigtig kunne leve af. Derfor er der ikke noget, der hed bager her i Danmark. Men for 275 år siden begyndte de første bager at dukke op. Og det var, så man kunne købe morgenbrød og kager af. En bagersvend blev som regel betalt med kost og logi dengang. Men som tiden gik, begyndte bagersvendene at forlange løn og en dag fri om ugen. Det var bagermesterne ikke særlig tilfredse med, og det endte med, at bagersvendene gik i strejke over det. Så bagermestrene, de endte med at importere arbejdsløse bagersvende fra Wien. Da strejken endelig sluttede, var danskerne blevet meget interesserede i en særlig type brød fra Tyskland. Det hed wienerbrød. Og siden 1800-tallet er der sket mange ændringer til wienerbrød, som vi kender i dag. I dag er wienerbrødet berømt i det meste af verden. Og det wienerbrød, som vi har her i Danmark, er blevet kendt for sin sprødhed.
og smag og meget høj kvalitet.